alle sammen. Velkommen til den her YouTube-video. I dag skal vi lave sådan en underlig YouTube-video. Men vi har kokken, og vi skal spise suppe, og vi har kokken. Ludvig! Ja, så det er... Ja. Og vi har Esbjørn! Storebror til Ludvig! Hej. Ja, hej. Og så kommer Michelle! Hej alle sammen! Gå nu væk. Okay. Ja, skal vi så ikke bare selv komme der med at lave suppe? det skal vi. Jo, og så ses vi, når suppen er færdig. Ja! Siger. Og nu har Ludvig lavet suppen, og den lugter, det er bare en masse krydderier og alt. Og alle mulige ting og pasta og bløde nødder. Det er vildt klamt. Så vi skal Nej, det er ikke styrter. Vi skal Prøv at se den her suppe. Og vi har også ren skål, hvis nu vi skal brække det op. Ja. Yeah. Og vi skal faktisk også lige have taget tid. Jeg hælder lige noget til tiden. Ja, vi skal lige have taget tid. Så gælder det om, hvem der spiser mest på de 5 minutter. Og den, der spiser mindst, skal have en spand vand over sig. Det hedder water bucket. Ja, water bucket. Så har I en lige sammen? Nej, det har vi ikke. Oh my god. Jeg er lige i gang her med. Ser det bare klamme ud. Apple Pokémon Go every day. Det ligner der er chiliflære i. Der er æbler og chiliflære. Og faktisk, vi siger... Jeg tager lige en klump der. Jeg tager tid herovre, og når der går... Du har 5 minutter. 5 minutter. Og så den, der har spist mindst, skal have water bucket. Ja. Så... Skal vi gå til at komme i gang? Jo, jeg stiller lige den til 5 minutter. 5 minutter. Okay, hvem starter? 9, 3, 2, 1, go! Og så er de simpelthen at smage på sagerne. Hvor er du lækker! Jeg tror, jeg skal dø. Det er helt vildt. Jeg prøver at spise pastaen nu. Vand. Jeg prøver også at spise noget pastaen. Pastaen er faktisk ikke så slem. Nu går det. Hvor er det ulækkert. Jeg kan ikke det her. Jeg kan ikke. Oh my god. Jeg tror, jeg får det der water bucket. Jeg tror, det er mig, der bliver water bucket. Jeg spiser ikke noget. Jeg spiser det ikke. Nej, det er ikke snyd. Du må ikke bare hælde alt over i den anden. Jeg spiser ikke noget. Jeg er ude. Nej, så er jeg ikke ude. Jeg er heller ikke ude. Jeg er ude nu. Har jeg prøvet nu, drenge? Lad nu være. Tøsdreng. Altså, er det ulækkert? Det er helt stærkt, men på en måde ikke sådan stærkt. Jeg gider ikke rødder. Hello, my god. Det er som om, man skal brække sig. Jeg gider ikke. Jeg er ude. Jeg er ude. Og det sidste duftede godt. Mand, hvordan kan du være sådan? Jamen, det duftede sådan noget te. Jeg kender dig ikke. Play Pokémon Go every day. Ja, nu siger du vinder. Nej. Jeg har mindre i end jeg tror. Nej, jeg spyttede den ned i den samme. Det gør jeg. Jeg presser min. Det er ikke. Vi rører lidt rundt. Vi rører lige lidt rundt. Indtil videre er det Michelle, der fører. Nej. Jo. Okay. Utroligt, det er pigen. Jeg havde hele tiden forventet, at det var hende, der døde. Jeg får waterbucket. Eller at det var hende, der fik waterbucket. Jeg fører, og jeg spiser ikke mere. For det er ulækkert. Skal vi så bare sidde her i 2,5 minutter? Og lave ingenting? Det er varmt. Det smager lort. Jeg spiser ikke noget. Jeg tager lige et glas vand. Sådan, venner. Ej, nu er de stået og lave. Så gider jeg ikke
Ja, nu har jeg lige stået og lavet, så kan jeg ikke engang spise den. Hallo, hvad vil du spise den? Vil du prøve at smage, Ludvig? Kom her. Nej. Ja, du må gerne smage, du må gerne smage. Føl lidt af vores smerte. Føl lidt af vores smerte, ja. Nej, Asbjørn. Han snyder. Okay, jeg spiser ikke noget af den. Det gør jeg. Okay, I skal spise noget af den, ellers så er det I alle sammen, der får waterbucket. Ja, så får vi også en waterbucket. Det fylder mest dag på 5 minutter. Ja, ja. Nu skal I du have waterbucket. Nej, vent. Nej. Jeg vil ikke snyde det. Nej. Nej! I har begge to tømt den! Vi har spist det hele! Sådan, venner. Så skal Michelle have waterbucket. Oh my god. Mine er den eneste, der er fyldt. Se. Oh my god. Altså, hvis det er mig i dagen, vi har sådan set snydt. Så det vil sige, jeg synes, det var dagen, der skal have waterbucket. Nej! Jo, det var dig, det var dig, der. Det var dig, der. Jeg gør det ikke. Det var dig, der. Nej, Det var dig, der først. Michelle får ikke. Vi to får, Asbjørn. Okay, vi får begge to. Ja. Vi får begge to Ja. waterbucket. Ja. Okay. Vi får begge to waterbucket. Men jeg havde jo mest et halvt minut for min waterbucket. Nej, det gør vi ikke, fordi... Hun snør også. Ja, vi får alle 3 waterbucket. Oh my god, vi skal alle 3 waterbucket. Okay. Men skal simpelthen waterbucket. Du skal ikke. Du kan det først bagefter. But see you later. Ja, vi ses udenfor. 3. Kan vi ikke bare så komme i gang? Jo, og det er Michelle, der starter. Ja. Oh my god. Den Og hun kan dårligt nok bære den. Okay. Okay. Jeg gør det! Ja, yes. Der er håndklæde. Herovre er der håndklæde. Er det godt? Så er det Daniels tur. Og vi fylder lige op, så vi tager igen. Og Michelle, hun er rimelig op at køre. Men... Og så er det Daniels tur. Var det glat? Nå, men så er det min tur, så ses, når I lige er fyldt op. Oh my god. Daniel, hun glæder. Nej, det var ikke.